Hej, jeg hedder Ole, og er fra Fri Tale. I Fri Tale er vores passion at styrke og hjælpe stammere og deres forældre. Og jeg kan godt afsløre, at det har ikke altid været lige let for mig at holde en præsentation eller lave en video som denne. I Fri Tale ønsker vi, at man skal opnå en frihed og ro, for så er vi sikre på, at talen vil gro. Vidste du som forældre, at der ikke er noget forskningsresultat, der viser, at der bliver færre, der stammer? At der faktisk er op mod 10%, der oplever, at deres barn stammer? Men vidste du så også, at det er rigtig, rigtig svært at finde den rigtige hjælp derude? Jeg har som formand for stammeforeningen hørt nogen sige, omtale udtryk som kommunelotteri. At der simpelthen er forskel på, hvilken kommune man bor i, afhængigt af, hvordan tilbuddet til stammer er. Jeg har også hørt nogen omtale, at der kan være helt op mod et års ventetid. Hvad vil det betyde, hvis dit barn stammer og skal vente et år? Eller andre har sagt, at de møder modstand mod, at de kan ikke få hjælp nu. Det kan de først, når barnet skal i skole, altså når skolealderen. Hvor al den viden, vi har, siger, at tidlig indsats er bare rigtig, rigtig vigtigt. Så hvad betyder det for dig, at der vil være ventetid og svært ved at blive mødt? Jeg oplever nogen derude sige, at det at finde en rette stamme tilbud, det er som at bestige et bjerg. I Fri Tale, der arbejder vi blandt andet med selvværd. At det skal være et fedt sted at komme til Fri Tale. Opnå et fristed. Opnå et fællesskab. Møde andre stammer. Men også at kunne møde andre forældre og dele sine erfaringer med. Vi møder jer forældre, men også jeres børn, der stammer i øjenhøjde. Vi ved, at det at stamme, det er så individuelt forskelligt fra person til person, at det også er vigtigt med et skræddersygt tilbud, fordi stammer er ikke ens. Så vi kigger på det hele menneske og finder frem til, hvad der hjælper. Jeg har en mangeårig baggrund med coaching og personlig udvikling af mennesker. Og derfor har jeg fundet ud af, at stammen det er noget af det, men der ligger mange andre ting, som hvordan møder jeg for bestemte mennesker, hvilke følelser giver det, hvordan har det med mit selvværd at gøre. Og så finder vi frem til i fællesskab, jamen, hvem har brug for noget af den del, der vi kan kalde selvværd, og hvem har brug for egentlig taleøvelser. Og derfor har vi et godt samarbejde med logopæder, således vi kan hjælpe nogen rundt i hele landet. Humor. Vi skal kunne grine af det. Fordi når dit barn har opnået selvværd og kan komme hjem og sige, i dag der blev jeg faktisk drillet med min stamme, men jeg sagde bare, det er jo bare mine ord, der driller, og så leger vi videre. Så har man da opnået et stærkt selvværd. Så humor, det skal være med, når man møder os i Fri Tale. Det, der er særligt i Fri Tale, det er, at vi alene arbejder med at hjælpe børn og unge og voksne, der stammer, og deres forældre. Vi har selv stammet, eller vi stammer stadigvæk. Så vi kender ligesom vejen. Vi kender også de bump, der må være på vejen. De op- og nedture, der er. Men vi kender også, hvor fantastisk det er, når man kommer derhen til, at man bare har fri tale. Og undskyld mit sprog, måske stammer helvede til, fordi man er fri med sin tale.
eller man har opnået den kontrol af sin tale, som man ønsker, men at man er glad, og man føler sig fri. Der er naturligvis konkurrenter derude. Der er ikke så mange, der alene siger, at de vil hjælpe stammere og kun stammere. Men vi ser os også som et tilbud. Altså vi ser os som et samarbejde. Og derfor har vi samarbejde med logopæder. Fordi på den måde vil vi kunne styrke endnu flere, der stammer. Og jer forældre på den bedst mulige måde til at hjælpe jeres børn. Er fri tale så for alle? Nej, det er det ikke. Fordi jeg har også hørt om nogen, der har prøvet det og det og det tilbud, og det har ikke virket. Og nu håber jeg, at man fedt, du kommer fri tale med quick fix. Nej, det gør vi ikke. Vi kommer med et tilbud om at kan hjælpe med at blive motiveret og ja, blive glad med sin stamme. Så derfor det her billede, det kan måske signalere lidt, at det at køre den gale vej, det kan nu være noget i møg, for at sige det mildt, for en, der stammer. Hvis man har prøvet alverdens ting og sager, og ikke noget har virket, jamen så er det måske faktisk vigtigt at bare stoppe op og sige, det er ikke nu. Og derfor er fri tale heller ikke nødvendigvis for alle, men det er for dig, der stammer, og dig som forældre, når du er klar til det. Gå ind og læs mere om fri tale inde på hjemmesiden. Der er et link, hvor der står noget om, blandt andet et forældrekursus til jer forældre, hvordan I vil kunne få mere viden om fri tale. Tak for jeres tid, og det var Ole fra fri tale.